alle sammen, og velkommen til den her video. Det her, det bliver nok måske en livsfarlig video, fordi vi er ude i skoven, og der er meget, meget mørkt om natten. Og der kan, for det første, der kan godt komme ulve, der kan godt komme bjørne, ja, og alt muligt. Og der kan komme fjervemus og alt muligt, og man kan dø. Der mener det. Så det her, det kan godt blive en livsfarlig video. Jeg håber virkelig, at det bliver den sidste lyd. Hvad er det? Så har vi lige været inde i skoven. Ja, det var faktisk lidt uhyggeligt, men jeg synes ikke, det var så uhyggeligt. Selvom det ligner det uhyggeligt, men det var det ikke. Ja. Men også lidt, fordi vi hører nogle lyde inden for skoven, og træerne var også lidt uhyggelige. Ja, det var også lidt sort derinde. Ja, så. Ja, jeg vil i hvert fald afslutte videoen her. Vi ses. Husk at like og subscribe. Det vil jeg i hvert fald blive meget glad for. Hej!